Lige ud. Højre ben. Lidt bred venstre hånd. Forparten med. Ja, den er i hvert fald ikke svært ved at gå sidelæns. Du når det lidt tidligt på banen. Kan man jo godt prøve at bruge lidt længere på banen. Det kan også være lidt svært. Det er igen noget med at lære hinanden at kende, sådan så man kan få lov både at ride til siden og frem, ikke? Halv parade. Du kommer alt for hurtigt ud. Og du er også vant til 40 meter bane. Nej, det er rigtigt. Amita flytter ikke numsen. Godt, så skifter du bolde, og så laver en skænkelvigning den anden vej.